Jeg ved godt, der er gået alt for lang tid siden den sidste episode af den her serie kom op. Selvfølgelig, som I alle sammen ved, det er ikke fordi, jeg skal sidde og bruge lang tid på det, men I ved, jeg er flyttet. Det har været stressende, I'm gonna be honest, så ja, yeah, derfor er det, at der har været lige et par dage, hvor der ikke har været uploads, og sjovt nok, hvor den her serie, ja, ikke har haft en ny episode i noget tid, men det laver vi selvfølgelig om på i dag. Fordi som I kan se her, så er vi altså tilbage med noget mere Drop Bass Adventure, og selvfølgelig, bare lige for en hurtig genopfriskning, så har vi altså fået alt 5 special kort ind på det her hold her. Det er fuldstændig vanvittigt. Vi har Nicolas Pepe højre kanten der. Vi har fået Damar Traoré ind i sidste episode. Sammen med Luke Shaw faktisk også. AC selvfølgelig kommet ind, og Mason Mount, som også bare var vanvittig i sidste episode. Så alt i alt virkelig, virkelig fornuftigt. Og så var der faktisk lige en enkelt ting, der var rigtig mange, der skrev i kommentaren. Det var det her med, at jeg fik Damar Traoré ind. Og der er faktisk en måde, vi kan gøre det på, så han får bare lidt mere kemi. Og det kan vi altså gøre ved at skifte til en 4-3-2-1-formation. Så igen, skud ud til alle jer, der kom med forslag nede i kommentaren, og specifikt med det her forslag også, så er Damar Traoré kan komme op på 7 kemi, samtidig har selvfølgelig også lige smidt en ny position på PP, så han også får fuld kemi. Kunne jeg også godt give en, men og Mason Mount for hans sags skyld. Nej, Mason Mount har faktisk ikke brug for kemi, men kunne jeg til kunne godt give en, så han blev lavet om til en CM i stedet for en CDM. Men jeg har ikke sådan kort i klubben, og jeg gider ikke gå ud og bruge et par tusind coins på det. Så whatever. Det er også godt, at jeg lige smed Frank Lampard ind på trænerpositionen, simpelthen bare fordi han er fra Premier League. Så vi får den ekstra kemi, så som I kan se her, vi er næsten fuld kemi på samtlige spillere. Det er selvfølgelig lige at down, tror jeg. Og kunne jeg tage ud af position, og så selvfølgelig droppe bag, fordi han short nok ikke får den der Premier League-kemi, også fra Frank Lampard af. Så alt i alt, altså, nu begynder det at ligne noget. Nu ser det rigtig, rigtig godt ud. Husk forresten også lige på, at i sidste episode, der havde jeg i alt 5 point. Husk på, at det er 2 point, jeg skal bruge per spiller for at opgradere. Vi har brugt 4 point, det vil sige, at jeg har et enkelt point til overs. Det vil sige, at Drogba skal faktisk bare score et enkelt mål, før jeg kan lave en opgradering. Igen, jeg håber, det alt sammen giver mening for jer. Men anyways, jeg tror faktisk ikke, der er så meget andet at sige, end ja, lad os da bare komme i gang med den første kamp. Og det første hold, vi møder, er fucking insane. What the hell, dude? My man har 99 Pelé og 99 Messi. Oh my god. Hvem har vi her? Drogba, han holder på den endnu. Ui, indtil Damar Traoré. Drogba igen her. Lad os bare prøve afslutningen derfra. Ja, okay. Den må ikke ryge gennem benene. Det er godt lavet, det der AC. Hold kæft, hvor er det sygt, han får fat på den der. Og så kører Damar Traoré. Selvfølgelig tager den lige med en gang her. Come on. Jeg mangler sådan lidt et mere offensivt løb fra mine spillere, men okay. Hvem har vi her? Nicolas Pepe. Ind til Didier Drogba, som rammer stolpen. Come on, man. Vi satser her, og det virker. Det er så vigtigt, fordi det der, det kunne have gået rigtig, rigtig, rigtig galt. Drogba får bolden med her. Sætter forsvarsspilleren her også. Drogba, endnu en skudmulighed. Come on, vi er så tæt på. Rundt hjørnespark. Prøv at lægge den ind. Han går ud med keeperen, men alligevel. Det er selvfølgelig også Drogba, han skal ud og have fat på den på. AC. Hvem har vi her? Ruben Neves. Han kan godt sparke. Udefra, han ramte, så Drogba lige i røven. Kæft, hvor er han god AC. Seriøst, my man er jo OP as fuck. PP her. Drogba. Kunne jeg til. Mason Mount. Afslutningen. Får den med Drogba i stedet for. Jeg havde håbet, han tog et touch først. Oh god. Så er det kontra. Nej, der bliver jeg sat alt for nemt. Og han har, jeg ved, han har sat netter ude ind til afslutningen, og han scorer på sin første chance. Vi har siddet på alt spillet, og my man, han har et kontra. Første gang, han er på vores bane, han lige næsten har scoret mål. Come on. Så kører vi. Nicolas Pepe, come on. Drogba, videre her. Tager den lige ned. Drogba, afslutningen. Det er også en for spidsvinkel. Det er ikke meget, den mangler, før vi får fat på den der, altså. Og igen, vi læser også bare afleveringen hver gang, men jeg har legit læst samtlige afleveringer, der er i det her opspil her. Altså, kom nu lige lidt. Det er godt spillet. Godt, han hælder til den, i stedet for at sparke til den der Messi. Så vi skulle prøve at lægge den ind i hovedet på Drogba, måske. Ja, det er helt godt nok. Det er det der til gengæld. Drogba? Hvad er det for en boldbehandling? Hvad er det for en boldbehandling af Drogba? Det plejer han altså godt at kunne gøre bedre.
Oh, come on. Drop det. Boom. Let's fucking go. Vi tager det, mand. Det er så heldigt, det der. Men det skal der altså også til. Det er så heldigt, at Drogba lige når at komme med der. Jeg var faktisk i tvivl om, jeg skulle have afsluttet med Adama Traoré, fordi det var sådan lidt for spidst, men så kom jeg i tanke om, well, jeg vil gerne have Drogba formålene. Så vi giver den til ham, og vi kan måske igen her. Oh my god, okay, okay. Jeg er ikke engang færdig med at snakke om målet før, men vi kører bare videre her, Drogba. Oh, come on. Oh. Jeg har haft sådan 6 afslutninger, den her. 8 afslutninger. Mamma, jeg har haft 8 afslutninger. Vi scorede 1 mål. Det er for dårligt. Det er for dårligt. Oi. Drogba, come on, Drogba. Jeg vil måske ikke trække selv med Drogba, og jo, og så alligevel. Drogba, der er fucking vanvittig. Nej. Ejo. Det kan godt være, at det ligner, at jeg har fået en orgasme. Åh, vi kan ikke lige få lov til at se målet, okay. Det kan godt være, at det ligner, at jeg har fået en orgasme af det der mål der, men det er simpelthen for vanvittigt, vi scorer der. Kom nu, mand, 2-1 til os. Og igen, Drogba. Og keeperen er ud, og han snød mig fuldstændig, goddammit. Altså, de der stats der, de taler vist for sig selv. Det er ikke ufortjent, vi får en i hvert fald. Ah, kom, jo, ved du hvad? Ja tak, det er godt spillet. Luke Shaw, hvorfor tager han sådan hvad skete der der? Først og fremmest, hvorfor tog han sådan en træk? For det andet, hvordan sad den der? Det var tæt på, vi skulle til 3-1. Sindssygt, det der mount. Kæft, hvor det godt lavet. Og videre her. Ja, jo, den kommer sgu igennem. Og den kommer der. Okay, vi har den nu. Hvem har vi med? Mason Mount kommer her. Hvem har vi der? Og den ligger til Didier. Drogba, the fucking legend himself, der gør det til 3-1. Og husk på igen, det er det tredje mål af ham. Vi havde et point i form af det, vi har 4 point endnu. Det vil sige, at vi kan lave allerede 2 opgraderinger efter den her kamp her. 12 seconds later. Oh nej. Ja. Min modstander scorede lige på kickoff. Nej, han får den bare ikke lige igennem der, vel? Og han får den også. Oh my god. Please, Loris, hvor er det der så sindssygt taget, mand. Det er altså bare ikke meget, der skal til, så han igennem. Også i øvrigt bare vildt at tænke på. Det er faktisk skræmmende, at sådan kickoff stadig er så OP en ting, som det er. Fucking hell. Ja, shit. Ja, goddammit. Jeg prøver at se, om jeg kunne komme lidt på forkanten. Det var lidt farligt gjort, måske. Ej, nej. Han kommer. Oh my god. EA vil I have at tabe den her kamp her? Altså, det er fint nok. Altså, hvordan kom han nogensinde til den mulighed der? Oh nej. Wow. Hvordan kan han køre sådan et kontra her? Hvorfor var der så meget plads? Oh my god. Luke Shaw. Messi kommer igennem. Høj, hvor er det sygt, at Loris han tager den der igen. Han har virkelig reddet min røv her det sidste. Oj, den ligger. Oj, det er meget heldigt. Den falder ned til. Drogba! Et lortemål. Hold kæft, hvor er det der et bullshit mål. Man prøver lige her. My guy, min modstander, han har så også bare scoret på direkte kickoff. Så det der, det er hvad man får, når man scorer på sådan nogle mål. Så får man altså også lige helt gengæld der. Simpelthen så lader vi får det mål der. Men jeg klager selvfølgelig overhovedet ikke. Ej, igen. Det er også vildt. Jeg synes, det er vildt, at han sådan konsekvent får så meget plads. Og Messi der, puff. En redning igen af Hugo Lloris. Og således bliver der fløjtet af. Endelig 4-2 vinder vi her. En kamp, hvor jeg vil sige, det var komfortabelt, og så alligevel ikke. Drogba havde 15 forsøg i alt. Hold nu kæft, mand. Jeg skal lige se de stats her fra efterkampen. Nu ved jeg så, at her i anden halvleg har han faktisk nogle okay chancer med min modstander. Men alligevel 4 basser af Drogba. Vi har det sidst af Adama Traoré, og det sidste Mason Mount. Okay, fair play. Lad os se, hvad statsen siger. Jeg skal lige... Ja, okay. Vi dominerede fuldstændig. Igen, Jan, han kommer sådan lidt efter det, men igen, det er vist ikke ufortjent. Vi vinder den her kamp her, så ja, som sagt, 4 basser af Drogba, det vil sige 4 point. Vi havde et point i forvejen, det vil sige 5 point. Vi kan gå ud nu og lave 2 opgraderinger og stadigvæk have 1 point i overskud. Og så skal vi altså ind til det. Vi er kommet til den sjove del, som selvfølgelig er at få opgraderet nogle spillere.
to spillere skal jeg opgraderes. Og som I nok kan se, så mangler der allerede en spiller på holdet. Jeg var nødt til at sælge ham, for at jeg kunne få råd til at købe en upgrade. Jeg er legit så tight på coins. Jeg har lige siden de sidste halve time lavet SBC, så jeg faktisk kunne gå ind og købe spillere. Så ja, det er heldigvis ikke mange opgraderinger, vi mangler endnu, men alligevel, det er sådan lidt... Ja, jeg ville ønske, at have lidt flere coins. Anyways, det er, hvad det er. Så jeg tror nok, at den ene spiller, der skal skiftes ud, det er Davinson Sanchez. Well, jeg siger skiftet ud. Jeg vil mere kalde det en direkte opgradering. Fordi den spiller, vi smider ind i stedet for, er igen Davinson Sanchez. Bare hans 95 rated Path to Glory. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det hedder det der... Yes, jeg har ikke styr på, om der er noget specifikt, man plejer at kalde det. Men Patrick Glory står der i hvert fald, det hedder, så det går vi med. 95 rated, vanvittigt kort, 50k kostede det i alt. Og han har en skygge på, som Cambridge Style, du kan sige, han får, ja, hurtighed og pace. Eller hurtighed og pace, det er det samme. Hurtighed og forsvar, var det, jeg prøvede at sige. Så ja, virkelig, virkelig nice. Og vi skal have lavet endnu en udskiftning selvfølgelig, eller en opgradering igen. Og den her gang skal vi så sige farvel til Kouyaté, som ellers, prøv lige her. Jeg skal bare lige hurtigt, lige bruge et par sekunder på at snakke Kouyaté op, fordi han har været fucking vanvittig. Han har legit været insane for os, så jeg big up Kouyaté. Men jeg har også dog lidt en forventning om, at den spiller vi smidt i stedet for, er bare lidt bedre. Fordi den spiller er selvfølgelig ingen mindre end the man himself, Thomas Suchek, som vi smækker ind på midtbanen, som den defensive midtbanen, man skal kalde det. Han er i hvert fald i midten af de her tre her, som plejer at fungere lidt mere som en defensive midtbanen. Og lad os bare lige tage et kig på kortet også. Ja, det er ret fucking insane. Og som sagt, David Sanchez har vi selvfølgelig været at kigge på, men det er to virkelig, virkelig vanvittige kort, jeg har fået fat på her. 50k for Sanchez og kun 32k for Thomas Suchek. Vanvittigt. Så ja, der mangler det kun tre. Det er kun tre spillere, du skal opgraderes. Det er vanvittigt. Og holdet ser også fuldstændig crazy ud. Så ja, yeah, I mean, tre spillere skal opgraderes. Vi har allerede et enkelt point, så det er faktisk bare et point til, så har vi lavet en opgradering. Så lad os da bare se, om vi ikke kan hente nogle flere opgraderinger hjem i den næste kamp. Og den modstander, vi møder, har selvfølgelig, you guessed it, et vanvittigt hold. Og et anderledes hold, 4-2-4. Jeg tror, det er legit sådan, no joke, første gang nogensinde, jeg møder en modstander, der har 4-2-4. Okay, det bliver interessant. Oi. Oh, Drogba. Oh, vi får den med. Det er fandme heldigt. Ruben Neves. Hvorfor er Drogba ikke med inden foran, når jeg vil spille ham? Så bliver det sådan en dårlig aflevering i stedet for. Oi, vi får den med alligevel. Drogba. Oh, kom igen. Det er en god aflevering. Rhys James står fuldstændig og snorks over, og det går ned. Godt taget også. Godt taget af Lloris igen. Oh my god, hvor han virkelig bare tager alt. Ja, jeg satte sig. Jeg ved, han står så fri. Please. Hugo Lloris, mand. Hold nu kæft, mand. Altså, jeg bygger der simpelthen en statue ud foran min nye lejlighed lige om lidt, mand. Ui, god mulighed her. Adama Traoré i dybden. Og en lille chipper. Det havde ellers været frækt. Måske er det også lidt for meget det gode at gøre, når kampen står 0-0, men vi går med det. Nej, det er Rhys James. Han ved, hvor han skal ramme mig på kontrene. Det er vel Rhys James, for han er ikke lige den bedste forsvarsspiller, vi har. Faktisk tværtimod imod, han er klart den ringeste. Det er godt, det her. Det er rigtig godt, det her. Ja, helt den rigtige aflevering af Adama Traoré indtil... Det var til Drogba, men... Altså, det var legit Drogba stod så fri ind på midten, men det er fint nok. Oh my god, den der gik igen. Det er nærmest komisk. Ja, den der statue der. Jeg tror, jeg har fået lidt tvivl om det igen. Ja tak. Oi, vi får den med. Adama. Adama venner. Afslutningen. Adama Traoré. Drogba. Come on. Det var så tæt på reposten. Se, igen, han er altså ikke dum, min modstander. Altså, han ved, jeg har Rhys James hernede, og han ved, at Rhys James, ja, han er 77 rated guldkort. Det, han kan altså ikke følge med. Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Og Drogba, igen, come on. Vi får den sgu med her. Drogba, ind i feltet.
tak, mand. Endelig kom den. Og jeg skulle lige til at råbe rigtig højt der, men jeg har en nabo med siden af klokken 2, og det er sådan, jeg ved godt, det er lørdag, men måske gerne alligevel vise lidt respekt. Hvis jeg ikke boede nogen ved siden af mig, så havde jeg nok stået flået op af stolen og bare lavet fucking hulk eller sådan noget, og bare røget trøjen stykke, eller det havde jeg nok ikke. Let's be real, men alligevel, hype, let's go, drop med bassen. Det kan noget. Come on. Vi satte så. Det er godt spillet. Godt spillet. Min modstander. Jeg ved han vil gøre det. Og så får han kommer lige vel igennem. Come on, man. Og så kører vi. Ja tak. Adama Traoré. Der er kun en vej. Oj, hvor det godt lavet. Oh my god, et mål. Der er Adama Traoré. My fucking guy. Lad os lige se det. Det må vi bare ikke få lov til. Altså, det, men I'm sorry to say, det er et rigtig, rigtig godt mål. Mason Mount, gør det til 2-1. Ui, vi får den sgu lige. Ja, så lå Mount så stadigvæk ned. Det var så ikke. Det var virkelig, virkelig, virkelig skidt. Selvfølgelig sweater han den. Selvfølgelig sweater han den fucking kont. Det er så. Igen. Det er så nederen en mål at give væk, fordi vi havde jo bolden. Og så spiller han tilbage til Mason Mount, der bare ligger ned og fucking. Jeg ved ikke, hvad han laver, men. Lav noget, han ikke skal i hvert fald. Ja tak. Og Mason Mount inden foran. Min modstander kommer lige ned i sidste øjeblik. Vi har den endnu måske. Come on. Ja, igen. Det er den Reece James. Okay, han stod da godt nok fri i midten af det hele der. Ja tak, Ruben Neves. Det sagde den godt lavet. Videre til Pogba her. Ind på midten af banen, og Drogba, der skal være mål, oh my god, okay, vi har den endnu, Drogba, igen, Adama Traoré, gør det selv, rammer ved stolpen, hvordan scorede vi ikke der, come on, man. Ved til Mason Mount, i dybden her, Mason Mount. Oh my god, han brændte der, watch. Og så kører vi her Nicolas Pepe, der er ikke offside, please. Målmanden er ude, vi chipper ham, og der kommer bare ikke nok fart i. Jeg vidste godt, han ville gå ud for bait, jeg troede alligevel, jeg kunne lægge nok fart i, for han var så langt ude, man. Og så brænder vi bare endnu en 100% chance. Godt spil. Mason Mount trækker ind i banen her, hvis der ikke er mål her. Hvordan står den her kamp stadigvæk uafgjort? Lidt for sat til aflevering. Vi får den måske. Okay, en lille heldig boldopsnapning. Drogba! Og så er det sådan noget. Så er det sådan noget fucking bullshit, vi scorer på. Det er seriøst det mest bullshit mål. Men I'm so sorry to say, det er så fortjent, som noget overhovedet kan være det der. Vi tager det simpelthen. Jeg er ligeglad, hvor klamt det mål det var. Og nu skal vi modstander ikke gå ned og score på kickoff, please. Kan vi lige forsvare den her? Tak. Bare på. Oh my god, nej, han kommer. Nej, du skal ikke igennem. Du skal ikke. Du, stop det der. Træk den til Drogba. Nej, han ligger sig ned. Det var jeg ikke lige klar på. Vi har den endnu. Drogba. Afslutningen, man. Hvordan scorer vi kun 3 mål den her kamp? Prøv lige her. Jeg skal lige at sige, vi får sejren. Så jeg tager det gerne. Og vi får, hvad var det så? To mål med Drogba. Igen, vi bliver ved med. Det er faktisk lidt interne. Vi bliver ved med at score så mange mål, så at vi altid har et point i overskud, altså vi opgraderer. Det er det samme her, legit. Vi havde et point i overskud fra sidste kamp. Nu scorer vi 2 mål. Det vil sige, at jeg får en opgradering og et point i overskud. Der. Det er, hvad det er. Jeg skal ikke klage, men altså, jeg skal måske klage over min fucking latterlige evne til at afslutte. Altså, hvordan den her kamp kun ender 3-2 til mig, det er et mysterie. Altså, det kan godt være, at vi har haft lige så mange skud som min modstander. Det skal så lige siges i anden halvleg. Havde jeg 100% chance efter 100% chance. Jeg kan lige ikke forstå, hvordan jeg scorer flere mål. Men det er ligegyldigt, fordi som sagt, vi får sejren. Oh yes, I ved, hvad tid det er blevet. Det er selvfølgelig opgraderingstid. Igen, vi har en enkelt opgradering. Husk, vi har et point i overskud. Den kører selvfølgelig bare med ind i næste episode. Og der er 3 spillere at vælge imellem. Og altså,
det her, det skal sige, den her opgradering var sket ligegyldigt hvad. Men efter sidste kamp, så er jeg i hvert fald 100% sikker på, at det er den rigtige opgradering. Rhys James. Ja, farvel og tak. Eller, skulle man måske sige på gensyn. Fordi selvfølgelig, som ikke var sejre overraskende, skal vi selvfølgelig ud og have fat på ham i sin Future Stars version. Selvfølgelig som hans højreback version. Jeg troede faktisk kun, han havde en Division midtbane. Jeg vidste ikke, han havde en højreback version også som Future Stars. Det er lidt random, men vi tager det med. Det vil sige, at han er faktisk vores tredje sådan, Chelsea special card, vi har inden. Jeg ville gerne også, som sagt, have haft Chilwell. Man kunne sikkert også have fået nogle flere heroppe. Jeg har faktisk ikke rigtig styr på, hvad der er special cards fra Chelsea. Men ja, vi har tre i alt. Jeg synes sådan set, det er fint. Og så selvfølgelig Drogba tæller jo sådan set også, kan man sige. Ja, Rhys James, lad os tage et kig på kortet her engang. Ser virkelig, virkelig fornuftigt ud. Og han har også en shadow på sig, som Chemistry Style, så får også lidt derfra. Så ja, det her, mine damer og herrer, det er holdet. Det ser ret crazy ud. Lad os bare sige, at jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at bruge det her hold her. Men det bliver selvfølgelig først i næste episode, fordi det var altså det for den her episode her. Som sagt, kun to kampe per episode. Som sagt, det er det, vi kører med indtil serien er slut, basically. Så ja, der er måske et par episoder endnu, det ved jeg ikke. Det ser vi på med tiden. Men ja, alt i alt virkelig, virkelig tilfreds. Endnu to sejre, vi hiver i hus i dag. Ayo, de er bare... De kører bare på strik, de der dubs der, altså, what can I say? Men ja, udover det, så er der altså gerne at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I som altid sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.